Mangler du noget? Mangler du noget? Show. Kun for show. Mangler du noget? Mangler du noget? Show. Connected people. Det er han. Ja. Jeg kan se, du har en ged til salg. Ja, hej da. Ja. Mangler du ikke den? Ja. Nej, så er det. Ja. Hvis jeg havde ikke noget, hvis den var sådan, jo. Jeg kan oplyse dig om, du glemmer at lukke staldøren i aftes, så hvis du vil have lille Daisy igen, så skal jeg have nogle penge på. Hvad snakker du om? Ja, Daisy, den har det godt, hvor den er nu, men det bliver den ikke gør med her, så jeg klipper led af den jo. Hvis du vil se Daisy igen, så skal jeg have 1200. Går det ud på? Ja. Hallo? Ja. Vil du se Daisy igen? Jamen, hvad er det noget joke eller noget derude, eller hvad? Det er bestemt ikke nogen joke, der. Hvad så? Jeg har nakket din ged. Hvorfor? Fordi det er det, jeg tjener penge på. Jeg skal have nogle penge på bordet, kan du nok forstå jo. Jeg har en familie, jeg sørger for i Polen. Er det noget, du er interesseret i at få den tilbage, eller skal jeg bare korte struben på den? Jamen, er du gæld, eller hvad? Det er der nogen, der siger jo. Så... Hvad er det, du render rundt for nu? Jeg render ikke rundt lidt nok. Det kan jeg da høre. Så... Vil du have den ged igen, eller hvad? Der skal penge på bordet, kan du nok forstå. Ja. Ja. Det er det. Hallo? Ja. Vil du have den ged igen? Ja, hvad skal jeg sige til det, du? Det er jo noget, du selv bestemmer jo. Ej, prøv nu at høre her, ikke? Jeg ved ikke, hvem du er. Nej, det er heller ikke meningen, du skal vide det. Og jeg ved ikke, hvad det her går ud på. Det er sådan set kidnapning. Og jeg ved ikke, hvorfor du gider spille din tid og min tid på den her pisse her. Det er for at tjene penge. Han lægger dig i det. Der er sgu ikke nogen penge i det, du. Det kan du tro. Vil du se den ged igen, så skal jeg have penge på bordet. Det er helt sikkert. Nå, og du ved også, hvor jeg bor henne, eller hvad? Hvad siger du? Og du ved også, hvor jeg bor henne. Ja, det gør jeg. Sølvsted i Sjælland. Ja, Ja. det er jo det. Du tror ikke, det er Sølvsted på Fyn? Hvad siger du? Du tror ikke, det er på Fyn, jeg bor? Der er også Sølvsted. Det er der ikke. Det er det. Det er der ikke, nej. Jo, der er Sølvsted på Fyn. Prøv at høre, Aline. Jeg skal have den ged. Og den har jeg sådan set nu. Og det er det, jeg har fået. Og jeg tjener penge på det her. Vil du have den ged igen, så skal jeg have penge. Telefon. Det er kun for sjov.